Vores skyts, det er sådan nogle bær her. Du kan prøve at se her. Det bliver bare rødvinspatter og ballonskider. Det kommer til at gå ondt igen. Velkommen til endnu en video her på Daisy Club. Hvad får du igen på? Fordi at folk siger, at vi skal. Det er sgu da rigtigt. Sidste gang der gik det ikke så godt, da vi tog uden. Nu skal vi ikke ud og ride, men vi har lyttet til jer. Så vi tænker, at hjernerystelse, det duer ikke i dag. Sikkerhed frem for alt. Selvom jeg behøver nok ikke. Men hvad mener du? Du kan også se, hvor tyk hans hjelm er. For helvede. Vi har en ny mand med i dag, som hedder Henrik. Han bliver også kaldt Vikingen og Bøse og lidt forskelligt. Hold da kæft. Shit. Men hvad skal vi lave i dag? Vi kommer til at plukke hinanden med sådan nogle små ballonskyder her. Hvad er en ballonskyder? Jamen, lad os kigge på det her. Det er sådan en lille toiletrulle med noget gaffatape og så en ballon på. Hvis du har en ekstra, så prøv at lave en. Vi kan godt prøve at lave en. Ja, vi kan da lige fikse en. Publikum skal da vise, hvad man ikke skal lave derhjemme. Vi tager en lille ballon her. Klipper vi den lige halvvejs over. Lige rundt om toiletrullen her. Og så lige en rulle gaffatape. Det var meget heldigt. Yep. Sådan. Nu blev det ikke lige den pæneste, men hvad fanden. Han er godt nok grim. It does the job. Så skal man bare have noget at skyde med. Og hvis I går ind på webshoppen, så kan I købe Power X2000 for 1400 kroner. Så skal vi lave en webshop, eller hvad? Og sælge sådan nogen? Og for helvede, lad være at skyde mig, når jeg går og filmer, mand. Hvor er du også skyldskyde dig? Eller prøv lige at tage hovedet. Vores skyts, det er sådan nogle bær her. Du kan prøve at se her. Det splattede bare ud. Jeg kan ikke mærke det. Hjælpen virker. Vi skyder med sådan nogle bær her. Der røg lige en lomme på det. Og ellers så kan man også bruge sådan nogle her. De gør bare meget ondt at blive skudt med. Måske. Det bliver skide sjovt. Fordi jeg er lige... Hvem er det? Det er min mor. Nå. Hej mor. Hej Henriks mor. Ja. Det er Bjørn. Det er Bjørn. Ja, det skal jeg gøre. Det skal jeg gøre. Jamen, Det er lige snart kameraet tændt, så kommer den. det er svært, man tror. Ja. Fuck. Jeg forstår det ikke. Det bliver bare rødvinspatter og ballonskider. Vi har alle sammen smidt blusen, fordi at, vi skal skyde hinanden. Så det er... Du kommer for at sige noget, så siger jeg. Så gælder meget, hvad jeg skal sige. Der er en, der stiller sig ned, og så skiftes man til at tage et skud. Lad os se banen. Lad os se banen. Ja, det er meget voldsomt setup. Du kan være, skulle fortælle, hvad vi skal, for vi ser banen. Nej, man skal det ikke. Jo. Nu snakker jeg lige herovre. Nu røg jeg ud af den for helvede, mand. Så kan det være, det virker. Men hvad skal vi i dag? Det der er en ballonskyder. Nej, det her. Nej, det er ikke en Det ballonskyder. er Power X2000, siger jeg til dig. Og jeg kan love dig for, at den skyder hårdt. Den er til salg. Den går på auktion. 15 kroner stykket. Hold da op. Vi skal skiftes til at skyde hinanden. Der er en, der stiller sig ned til en kejle, vi har lavet dernede. Vi har ikke lavet kejlen, vi har sat den op dernede. Jeg har da lavet den. Jo, Anton har lavet den, ja. Og så skiftes vi til at... Kæft en kejle, mand. Det er lidt en speciel leg. At skyde. Hvorfor er det en speciel leg? Det bliver skide sjovt. Jeg starter, fordi at, jeg har hjelm på, og det er... Safety først. Og vi skyder selvfølgelig kun efter hinanden med ryggen til, Ja. så vi ikke mister øjnene. Yep. Nej, det kunne jeg ikke. Nej, det heller ikke. Så er det Anton, der skal skyde først. Så er vi også sur. Ramte den der? Ja, den gjorde. Hvorhen? På lænden? Ja. Jeg så bare, den fløj op. Det missede kun lige, mand. Der røg lige over. Lige på lænden også.
Den sad også lige på lænden, gjorde den? Ja, det gjorde den. Fuck, jeg ramte. Ramte du kejlen? Jeg ramte kejlen. Ej, noget pis, når det er mig, der skal overstå, mand. Det var i svin. For fanden, mand. Lige over hovedet. Hvad ramte du? Hånden. Fuck, det var buksen. Hvad fanden har du i baglommen? Nå, da han ramte den, gjorde han ikke? Jeg overvejer, om skal vi ikke bruge de hvide kugler i stedet for, når det blæser? Vi rammer ikke en skid med bærene. Skal vi ikke bruge de hvide i stedet for? Man rammer bedre. Det her gør også til at gøre lidt mere ondt. Egentlig ikke for jer, for jeg har brugt hvide hele tiden. Hvad? Jeg har brugt det hvide hele tiden. Men jeg rammer ikke noget med bærene. Det var kun held, jeg ramte der. Power X 2000. Man kunne have set den flyve perfekt. Hvor skal du hen? Hvor fanden skal du hen? Ja, vi skal først skifte allerede en runde. Hej. Jeg ramte albuen, gjorde jeg ikke? For fanden, mand. Lad os bruge de hvide kugler. Lige albuen, mand. Det var alle tre, der bare ramte, mand. Den er bare Ja, lige skåret der. ham. Man kan godt se Den det. er bare skåret ham op her. Ja. Hans tarme hænger ud. The walk of shame. Ja. The walk of shame. Hvad laver du? Jeg er fucking fucket op. Der røg lige til højre for dig. Ja. Satan. Skal du ondt på albuen? Ja, det gjorde Ja, den gjorde også sådan her. Den gjorde sådan der. Du har fået et mærke der. Ja, jeg tror også, det er den. Ready? Og der. Der. Er I klar? Der. Nej, det var en bums. Ja. Hvor fanden var det sad den? lige forbi. Nå, buksen. Nå. Se, man kan godt gå fri. Fucking Lige på røven. Var det på lægen? Oh. Den har bæltet, mand. Står og snakker til kameraet eller noget. Lige over hovedet, mand. Så er det dig, Bjørn. Lige ved siden af, mand. Fuck mig. Skal vi blive ved med at ryge ved siden af, mand? Ja. Den sidder fast. Lige trist. Det var godt. Skal du høre en skrige? For helvede, mand. Ja. Hvem var det, der lavede den på mig? Det er mig. Ja, så fik du shit. Det gjorde fucking nas. Den gør mere ondt, den der. Jeg kunne se den. Den er forbi hovedet. Den hørte jeg godt, den der. Der er fucking knald på. Lige på tricepsen. Så er det Henrik. Ja. Satans, mand. Den gjorde ondt, den der. Den røg lige forbi øret. Man kunne godt se det. Den gik fri. Vi hører Anton skrige meget højt.
Ja. Men god. Jeg var lige forbi skulderen, mand. Det er ligesom hardball-gevær, det her. Hvordan er det, I rammer? I hvert fald ved siden af. Jeg rammer jo ikke, så det er, hvordan rammer jeg? Det ved jeg ikke, jeg rammer slet ikke. That's how we do it, man. Det gjorde ondt, den der. That's how we do it, man. Det gjorde ondt, den der. Jeg kunne bare se, hvad den der gjorde den. Den sad lige i modsatte side og var en ordentlig mærke. Den gjorde også nas. Må jeg se det? Må jeg se den der fra før? Ej. Men det var ikke engang det, jeg ramte. Nej, du ramte derovre. Men den bliver lige så stor. Den skal lige have noget tid. Den der følelse, ikke? Man står derhen, og man frygter bare, og så hører du en, der går lige forbi sig. Yep. Ja. Der var fart på den der. Se Henrik skrige. Ja. Du får nogle gode slow motions. Den så godt gjort, ikke? Au. Den skal op nu. Ja, hvem tror du? Det er dig, der er så modbydelig der. Fuck. Hvorfor er jeg modbydelig? Fordi du rammer. Der er lige 2 gode der. Hvorfor tager jeg? Lige over. Det bliver lige. Jeg skal skyde. Er der nogen mærker på ryggen? Klart. Fanden, du bløder endda lidt der. Nej! Gjorde det der, mand! Gjorde du det? Fuck, det gjorde det der, mand! Lige på ballen. Det var ikke 30 milligram det der, mand! Den, der først bakker ud, giver frokost. Så kommer vi til at stå længe. Ja, den ramte godt. Nu fucking røv. Det var 3 fuldsammer. Du har altså også nogle gode på ryggen. Og vent om. De er helt svulmet op, ak. Ja, den er også. Er det vildt det? Ja. Shit. Det er den ene, der var. Ja, den anden er også begyndt nu. Slem. Ja. Shit, man. Så er det Mikkels tur til at jobbe ned. Ja. Fuck, mand. He's ice cold. Tror jeg, han kan holde smerten for mine skud inden. Det tror jeg nemlig ikke, han kan. Det tror jeg heller Kan ikke. det? Jeg prøvede at bide dem alle 3 i mig, men det var kraftedeme svært, mand. Man glæder sig til, at det er færdigt, så vi kan få noget at spise i hvert fald. Det var nasty der. Lige siden. Det var på bukserne. Kunne du høre det? Smerte har fået en helt ny betydning. Og det er derfor, børn, I skal altid huske at have hjelm på. De der to, Altid. de gjorde altid ondt. Vi har altid hjelm på, også når vi rider næste gang. Det er et møgesvin! Ja, altså. Den giver fuck. Ja, men vi kan godt stoppe efter Henrik er skudt.
Skal vi se skaderne? Det synes jeg. Nå, men ikke kan starte. Hvordan ser det ud? Der er 1, 2, 3, 4, 9, 5. Hvad man lige kan se. Der er også en Her deroppe. eller sådan noget. 6, Der er også en deroppe. 7 stykker. Og så er der den Og på den på tricepsen der. Ja. Ja, nej, det er den her vej. Der. Ja, der er nok en. Den bløder lidt. Må se Henrik. Så er det Henrik. 1, 2, 3, 4, og en på armen 5, Ja. 6, 7 stykker. Lad os se på mig, om jeg har nogen. Prøv at se den på min læg der. Prøv at se den der. Lige knæhæsen. Hvad har han? 1, 2, 3, 4, Den der. 5, Den 6. der, den er helt færdig. Også den der. Ja. Og så har du den der dernede på låret, ikke? På lårene der. Tak for i dag. Tak for i dag, vi er slet ikke færdige. nej. For helvede. Så er vi tilbage igen efter en lille pause. Det kommer til at gå ondt igen. Vi skulle lige ud og have noget frokost, og så er vi en mand mindre. Anton, han kunne ikke klare smerten mere. Vi vil skyde hinanden igen. Det kommer til at gå ondt igen. Måske skulle jeg også bare være taget hjem. Og Klunken, som ødelægger alting, han har også ødelagt sin køb, så nu skal han lave en ny. Så jeg må lige hjem og skide, så han kunne få en par mere. Hvad er det, Du kan se, at han skider ret meget, for han har faktisk 2. om, mand? Prøv at se hernede, mand. Det er alle sammen dine fucking papruller, mand. Det er da ikke mine. Det er sgu da dine. Du skal da ikke sidde og give mig skylden, fordi du har et tarmproblem. Jeg tror, det er irritabel tyktarm eller sådan noget, du har. Irritabel tyktarm. Psykotisk vatarm. Du smager på den her psykotiske vatarm, mand. Du har min fucking fjernbetjening til min port. Så bliver du ved med at filme, mand. Jeg tænker, Mikkel han lige forklarer, hvad vi skal til at lave. Det var han ikke så god til, så jeg tror, jeg forklarer det i stedet for. Det kunne jeg heller ikke finde ud af, så jeg tror Henrik får lov at forklare det. Ja. Lad være med at lave sådan nogle her derhjemme. Lad være med at skyde efter hinanden eller dyr. Eller hinanden med eller uden briller på. Bare lad være at skyde efter hinanden. Med briller på. Ja. Skyd efter folk med briller på. Nej. Ja, lige på ballen. Skal jeg ramme samme sted? Ja, prøv. Lige knæhæsen, var det ikke? Eller dernede. Dit dyr. Den kom lige sådan på tamme der. Den så godt, den der. Kan du se Mikkel i voldsom smerte? Det tror jeg, vi er flere, der gerne vil se. Jamen. Hvorfor skal jeg ramme en baller hele tiden? Jeg kan ikke ramme hans røv, på grund af, at han har Nej, de shorts på der. Så må man jo ramme, hvor man kan, ikke Henrik? Motherfucker. Den sad godt. Gør det ikke ondt, den der? Jo. Forbereder dig på smerte fra skulderen. Jeg rammer bare lige op imellem skulderpladen altid. Yes! Gør det ondt? Den gjorde ekstra nas. Ja, det er godt. Nå. Hvor skal vi ramme henne? Der er ikke lige mellem der. Den var god, den der. Ja. Jeg tror, jeg ramte. Hvorfor skulle du ramme en fucking balle hver gang? I samme sted. Au! Jeg tror, vi er færdige med at skyde hinanden for nu. Det gør mere ondt, end man lige tror.
Har du ondt? Ja. Jeg tror, at det bliver det for i dag. Men I er velkommen til at komme med forslag, hvis I har noget, I synes, vi skal lave en video. Så skriv ned i kommentaren, hvis I synes, vi skal lave et eller andet sjovt. Kom med jeres idéer, så kigger vi på det. Han tør ikke. Åh! Skridtet, mand.